Hej alle sammen og hjertelig velkommen til episode 3 af min mega mega fede Minecraft Survival serie. Og hvis I ikke har set de andre episoder, så vil jeg lige sige, inden afsnittet begynder, husk at hoppe ind og tjekke dem ud og se dem sådan i en rigtig rækkefølge. Jeg bliver både virkelig virkelig glad, når I gør det, og så ja, det giver også mere mening for jer, hvis I, ja, så forstår I mere nogle ting, jeg siger i det her episode, fordi det skete måske i sidste episode. I ved, hvad jeg mener. I hvert fald vil jeg blive taknemmelig, hvis I gad at hoppe ind og tjekke de episoder ind. Og ja, det her det er ikke en helt normal survival-verden for de nye, der lige ser den her video. Det her er nemlig sådan her en verden med flyvende øer og sådan lidt. Men i hvert fald, jeg har taget alle mine ting fra mine kister. Jeg har også lige fået jaget noget iron armor siden sidst. Og i dag vil jeg prøve ikke at dø som den første ting. Ja, det har jeg besluttet. Og så har jeg også tænkt mig at prøve at finde et sted, hvor jeg kan bygge en fed base. Og jeg tænker, at jeg går tilbage her, hvor jeg kom fra, bare for at prøve at kigge, om der er noget federe her tilbage. Så ja, jeg har simpelthen tænkt mig at prøve at finde en base. Måske også gå hen til den der by derovre. Og ja, udforske en masse i det her episode. I stedet for at mine, som i sidste episode. Så, jeg har lige fundet ud af noget, guys. Det er virkelig irriterende at spille i den her verden. Fordi det er så umuligt at komme rundt. Prøv at se, jeg skulle lige bygge den her bro for at komme herhen. Jeg prøver at komme ind til den her by, men jeg må nødt til at løbe hele vejen rundt her. Og ja, det er bare meget besværligt at komme rundt. Og nu er det også ved at blive nat. Så jeg må hellere lige have min seng i min hotbar. Men jeg vil stadig prøve at komme hen til den der by, lige meget hvor. Se, nu kan jeg godt se, nu skal jeg også helt mange derhen, for at komme derhen. Så, ja. Jeg er ikke helt færdig endnu. Men I behøver selvfølgelig ikke at tage af det, fordi jeg klipper bare, til vi er kommet cirka hen til byen. Guys, jeg har fundet noget vildt godt. En marine, nej ikke en marine, hvad hedder det nu? Jo, det hedder en, hvad hedder det? En marine, tror jeg. Nej, det hedder ikke en marine. Jeg kan overhovedet ikke... En mineshaft. Jeg har fundet en mineshaft. Og ja, jeg må næsten nødt til at tjekke, om der er noget spændende dernede. Fordi ja, det andet vil være dumt. Men på en måde gider jeg heller ikke. Fordi, prøv at se her. Jeg har ikke plads til noget. Så... Jeg har sådan et lille dilemma, om jeg skal tage derned eller ej. Og jeg har besluttet mig. Vi tager derned. Så, ja. Vi skal simpelthen lige... Der er noget sygt parkour her. Okay, det der er lidt for nøjeren. Vi går lige over her. Jeg kan se, at der er noget jern her. Og jeg kan aldrig få nok af jern. Jeg kan også godt bruge det her kul egentlig, fordi jeg så meget kul har jeg heller ikke. Men ja, jeg tager lige hurtigt det her. Det er lidt nøjeren det her, synes jeg, på en eller anden måde. Især gå på det her gravel, synes jeg. Er det ikke noget med gravel, måske kan presse sammen, hvis man går på det? Jeg kan ikke helt huske, om det er kun, hvis du slår til det, eller om det også gør det, hvis du går på det. Det er sådan lidt tvivl om. Egentlig lige nu leder jeg egentlig mest efter diamonds. Altså, nogle gange kan det godt være diamonds, men... Tror jeg faktisk ikke, der er. Det skal også lige sige, at jeg var virkelig tæt på at falde ned i den her. Jeg sprang sådan over den. Jækkede op, da den var der. Der er ikke nogen diamonds her, men der er noget jern. Så jeg er på en måde en lille smule måske faret vild, eller jeg ved ikke, om man kan sige faret vild, men jeg kan ikke finde den der by mere. Men der er en by herover, som jeg tænker, jeg vil prøve at komme hen til. Så ja, men jeg kan godt lige mærke, at jeg skal have noget jord eller sådan noget, så jeg kan komme over der. Og ja, jeg skal også lige gå ned her. Så jeg tænker, at jeg tager ind til den by nu, eller en by, der ligger herover. Men først skal jeg lige komme over den her ø. Au. Jeg har heller ikke så meget mad, så ja, det er heller ikke så godt. Og jeg har ikke helt lyst til at spise alle de her gulerødder. Fordi, ja, jeg skal bruge dem til, når jeg gerne vil have en gris ind til mig eller sådan noget. Men jeg gemmer bare to eller sådan noget. Nu ved jeg godt lige, jeg sagde, at jeg ikke havde lyst til at spise dem, og jeg spiste dem lige. Ja, men jeg gemmer bare to, sådan cirka. Det er fint. Og nu skal jeg egentlig bare herovre, ja. Nu kom jeg endelig hen til en by, guys, så det er vildt, vildt fedt. Og jeg fandt faktisk også et sted sådan op ad den her bark og sådan ned sådan en dal mine ting, hvor jeg tænker, jeg vil bygge en base i næste episode, så ja, det er også rigtig, rigtig fedt. Den her by har endda sådan her noget,
Wow, jeg fik et chok af den her lyd. Nå, men den her by har også sådan her nogle steder, hvor man kan afgro ting. Og nu kommer der selvfølgelig en creeper. Du skal ikke springe mit bed i luften. Nå, der røg noget af mit bed. Det er fint nok. Der skete ikke så meget med det. Der er også nogle køer her, og det jeg skulle bruge guldroderne til, jeg sagde det lidt mærkeligt, for det er ikke at lokke én gris hen til mig, det er for at lave sådan ligesom sådan her en farm med dyr, så jeg kan få masser af mad og sådan noget. Ja, der er også noget af byen heroppe, som jeg også lige skal komme op til at tjekke ud. Ja, der er flere marker. Det er også rigtig fedt. Er der noget spændende i de her to huse? Nej, der er kun nogle ting. Det er fedt, at der også er en mark. Her, nej, der er jo vildt mange skeletter, ting her. Alt muligt. Ej, jeg ved ikke, om der er vildt mange, der er bare nogen, fordi der er en skygge der. Så det der skelet er ikke dødt. Er det her kartofler? Der er alle mulige ting her. Jeg tror altså det. Creeper! Hvorfor kommer der hele tiden monster på den der måde? Jeg forstår det ikke. Okay, skelet. Klap af. Jeg skal lige have alle de her afgrøder. Nå, men det er godt, der er alle de her afgrøder, fordi så kan jeg sådan lave mit egen sted op ved min base. Jeg skal også bare have en spand, så jeg kan få noget vand, fordi jeg vil helst have sådan her en farm op ved min egen base, i stedet for jeg altid skal gå herned for her og komme. Ja, I ved, hvad jeg mener. For at få afgrøder. I ved, hvad jeg mener, tror jeg. Oh my god, jeg har overhovedet ikke plads i mit inventory. Nå, men jeg skal også lige prøve, tænker jeg, at komme op her, så vi også kan se, hvad der er heroppe. Så jeg skal lige bygge et tårn op. Det er meget nemmere at komme op i forhold til sådan hen over steder og sådan noget. Jeg ved ikke, om det er meget nemmere, men jeg kan jo bare sådan. Ja, det er meget nemmere, fordi normalt skal jeg sådan bygge en bro, og nu skal jeg bare bygge op, og det virker bare meget mere dejligt, når man lige har været vant til at bygge så meget op. Ja, der er en kirke her. Og en potion stand, brewing stand. Det er sådan en, man kan lave potions med. Fedt. Wow, der er en god udsigt heroppe. Men jeg overvejede, herover er der sådan et lille hul, hvis I kan se det, og der er sådan, det ligner lidt agtig en dal. Og dernede overvejede jeg faktisk at bygge en base, fordi ja. Det ser bare sådan hyggeligt ud på en måde, eller sådan rimelig cool ud. Nå, jeg har ikke plads til den der brewing stand. Ej, det der læder vil jeg også gerne have. Det der kød kan jeg smide væk. Bare zombie kød. Nu kan jeg også godt spise guldrød, fordi nu har jeg masser. Der er også lige noget hø her. Fedt. Der er sådan nogle høballer. Hamballer. Jeg ved ikke, hvad man kalder dem. Jeg ved ikke helt, hvad det er i Minecraft. I Minecraft er det jo egentlig hø, men ja. Jeg tror, jeg ved, hvad jeg mener. Dem kan jeg så heller ikke samle op. Det er ikke helt gennemtænkt noget af det her, synes jeg. Nu droppede jeg bare lige lidt træ. Wow, det her det er ellers et fedt hus. Men det er jo bare det her standard hus. Jeg skulle lige til at sige, at jeg ikke har været i det her hus før, men jeg synes indretningen er lidt anderledes. Er der noget spændende her i det her hus? Nej, det er bare en ting. Hvad med, nå her er der også en mark. Er der noget fedt her på marken? Nu kommer der to creeper. Nu skal du lige hurtigst tage alle de afgrøder. Væk. What? Der er mange creeper. Der er jo tre. XP. Jeg ved godt, den der creeper er lige bag ved mig. Ja, okay. Der er godt nok mange monster. Der er også et skelet nu. Hvad sker der? Jeg går lige i seng. Nå, men jeg tror egentlig også snart, at det var alt for det her episode. Nu vil jeg lige lave en rigtig udtro sådan et godt sted, jeg går herud. Så ja, jeg tror det var alt for episoden. Husk at smadre like button, subscribe og gør alt det, du plejer. Håber jeg bare, at vi ses i næste episode af den her mega mega fede Minecraft-dag. Jeg synes, den her video var virkelig, virkelig sjov at lave. Og jeg håber også, at I synes, den var rigtig, rigtig sjov at se. Og så vil jeg egentlig bare sige, bye bye.